Jeg er lige blevet snydt af en kineser. Han skal ikke være sød. De snakker meget. Nu skal vi på Sølvmark. Vi er på dag 7, tror jeg, her i Kina. Vi har lige spist morgenmad. Jeg har smagt kinesisk mælk her til morgen med chokopops, og jeg har fået nudler og nogle små pølser. Lækker morgenmad. Nu, vi har en helt fridag hernede i Beijing i dag, så vi tager ud på noget, der hedder, hvad det hedder, det er Lama Tempel, et eller andet. I hvert fald et eller andet form for tempel. Vi skal nok lige finde ud af lidt mere, hvad det er. Vi ved ikke lige helt, hvor det ligger, men det er et eller andet sted, hvor der skulle være nogle munke og sådan noget. Så der tager vi ud i dag. Vi skal lige ringe til Li, som er vores guide hernede, fordi han har en specifik adresse, hvis vi kører til, hvor der ikke skulle være så mange turister. Vi har Esben med i dag, så vi er 3 mand stærke. Frede, Esben og mig. Så jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig god dag. Hvor er vi? Vi er kommet til det der tempel der. Det ser ikke ud til, at det er så turistpræget, så det er rigtig, rigtig fedt. Fyldt med kineser ude. Synes du? Vi prøver at gå ind på. Det kommer nok. Så er vi her, hva'? Ja, ja. Så har vi været inde på et buddhistisk tempel. Der var vildt mange kinesere. Er det højt nok? Højere. Og der var rigtig mange, der bedte. Det var en rigtig, rigtig lækker oplevelse. Der var ikke andre longnoses end os. Og der var rigtig mange søde buddhister, der ville snakke med os og forsøgte at snakke kinesisk med os. Det lykkedes ikke så godt. Vi har købt hver vores mantra, så nu skal vi hjem og lære om buddhisme. Det kan være, at vi lige skal vise nogle af de andres også. Lige nu er det Ni hao. Så har vi sat os ind i en lille hyggelig Hong Kong-style kaffebar. Bestilt en sort kop kaffe. Vi har bestilt en sort kop kaffe. Og nu skal vi have noget rigtig god kaffe. Vi er ret trætte. Vi har ikke fundet sådan en morgenmad. Blodsukker, det vil være sådan lidt lavt. Nu skal vi lige ind og slappe lidt af, før vi skal videre. Om lidt der skal vi ned i Artist Street, forhåbentlig. Som skulle være sådan 12 gader i Beijing, hvor de sælger alle mulige malerudstyr og sådan lidt kunst og sådan noget. Så det bliver meget spændende at komme ned og se. Vi håber på at finde et eller andet flot, vi kan købe hjemme. Præcis. Så, men nu skal vi lige have noget kaffe først. Kampai. Ja, Kampai. Vi er i en Subway station igen. Vi har lige været i en kinesisk boghandel hernede, og vi fandt nogle rimelig nice bøger. 33 krigsstrategier. Og så sidder der lige 2 fyre og hygger der. Og nu skal vi... Nu skal vi på Sølvmark. Jeg er lige blevet snydt af en kineser. Han skal ikke være sød. De snakker meget. Vi ser om vi ikke kan få et billede med. Vi er nu færdige inde på sælgemarkedet. Vi har fyldt vores tasker og vores lommer. Vi har virkelig fået gjort nogle sjove handler. Klokken den er 17:45. Er det et nyt ur? Det er et nyt ur. Nu skal vi se om vi kan få en taxi hjem. Hvad skal vi lave i aften? Skal vi stive? Jeg tror jeg skal sove. Så vi har valgt sammen med Brian og sætte os ind på et eller andet stille og roligt hyggeligt var, og så bare nyde en af de sidste øl i Beijing. Vi har valgt Carlsberg Chill, og vi bliver enige om det smager lidt tamt, det smager lidt ligesom Tuborg Lime. Men altså, det er jo langt bedre end ingenting, og vi håber jo selvfølgelig at i Hongkong få lov til at se de høje skyskraber. Der må vi tage avance. Og ellers så er det jo rejsedag i morgen, så det ser vi her, hvordan det bliver.
Kina-turen. Dag 8. Måske. Ja. Vi forlader i dag Beijing og tager sydvestpå. Vi skal til Guilin i dag. Guilin, som kineserne betegner som himlen på jorden. Det skulle være sindssygt smukt. Det glæder vi os rigtig meget til. Der er bare den lille have ved det, at transporten er med tog, og det tager 22 timer. 22, fordi gang var det 28, nu er det blevet 22, fordi nu skal vi med højhastighetstog. Det er nice. Så 22 timer i tog. Det bliver awesome. Vi kører her om afgang. Så er vi kommet til togstationen i Beijing. Vi skal ud på 22 timers rejse til Guilin. Vi har vores tasker og kufferter klar. Og det bliver meget spændende at se, hvordan forholdene er i sådan en kinesertog. Har du sagt farvel til Lin? Nej, det har jeg ikke endnu. Jeg har heller ikke sagt farvel til Beijing, men prøv lige at se. Jeg vil sige, at Beijing er en beskidt by. Hvor mange er I? Hvem er 16? Vi er 6. Okay. Det her det er lige for at tage en status. Ja. Det er loungen, der er her ovenpå. This is the eating wagon. Vi har første sal hernede. Det er dining cabin. Så har vi opbevaring og... Den kører nu. Klokken er 18:42, det vil sige, at vi har kørt i 3 timer et eller andet. Vi har lige fået aftensmad. Nudler, cup noodles. Det eneste vi tør at spise på grund af, at ellers så vil maven gå fuldstændig i stykker. Men som vi kan se, så sidder vi ret tæt her i det er godt dog. Nu skal du ikke vinde den på hovedet lige pludselig, Frederik. Har du ikke filmet på 2 sekunder? Du kan ikke filme noget som helst. Men natten er ved at være ung. Den er ung. Og det er godt stort, Hobby. Vi har mange timer endnu. Hej. Nej. Det bliver nok den ringeste video af for dig. Okay. Ja. Så ligger vi her i toget. Vi har spist nogle af de der klamme nudler, vi så før. Og nu skal vi sådan set bare have tiden til at gå. Folk de sover sådan lidt rundt omkring. Der går så hele tiden kineser frem og tilbage. Så nu har vi taget musik i ørerne, og så har vi lagt os til at læse. Prøve at bruge tiden lidt fornuftigt. Jeg har lige spist en pose chips. Og så kan man se, at min tommeltår den er smittet af på bogens side. Meget interessant. Meget sandt. Men det er sådan, der er vigtigt at få med på en blog, jo. Men den står på teoriuge. Så det er, hvad vi laver nu. Og Ken, han er så småt vågnet eller noget. Abekatten Ken. Og her der kan man se, at hatten af papir har fået en helt ny funktion nu. Den er også blevet sådan en flaskeskjuler. Der er gin i. Så en lille tilføjelse, som vi lige glemte lige før. I løbet af sådan en togtur, der får du ufattelig mange sjove lugte. Lige nu lugter det her rødden æg, og vi aner ikke, hvad det er, hvor det kommer fra. Og en anden ting er, at på et tidspunkt skal vi nok lige lave en blog over det. Men toiletterne her er helt af helvedes, det har vi hørt. Så næste gang mig eller HB skal ud på toilet, så tager vi lige videokamera med, og så får vi en status. Som sagt, som lovet, så er det nu tid til at tjekke toiletfaciliteten her. Og her er de. Bare kom med, hvis der er plads. Men pas på, at man ikke røg ved dørene. Der er både meget og lidt vand. Ja, så selvfølgelig toilet. Jeg ved ikke, om man tager. Hvordan fungerer det der? Jeg ved ikke, om man tager ud fra den sted. Det tror jeg ikke, man kan. Hvad skal du? Du skal sætte dig sådan her. Og så giver du bare gas. De fleste kineser vælger at gøre det med åben dør. Jeg ved ikke hvorfor. Det lugter godt hernede. Så men jeg tror sgu lige, jeg får prøve at gøre det for dig. What are you doing? I'm clean the washroom. Okay, the washroom. Okay. How long have you been working on the train? What? How long have you been working on this train? How many years? About 1 year. Okay, that's nice. You like it? Yeah. Okay. Okay, thank you. Sindssygt lang tid endnu. Jeg tror, vi kommer til at sove pisse godt. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt. Så. Yes. Godnat. Godnat.
Godnat. Sig godnat. Til kamera. Nå, godnat. Sig godnat, Kent. Godnat, kamera. Hvem er Halle? Halle er det, der siger godnat. Halle? Jens kom hjem med sengen.